Godt. Så skal du bøje ham. Husk nu, hvad vi lavede i teorien og i longearbejdet her. Ja. Jeg synes jo, at han kommer til at dreje. Jamen, hvad er det, du gør, hver gang du prøver at bøje ham? Nu slænder jeg mig i hvert fald ud af. Godt så. Så kan du prøve at bøje ham samtidig. Ja, nu læner du dig for langt ud af. Altså, ting med måde. Ja, det er jo det. Godt. Bøj ham. Og løft ham. Ja. Så skal du ride ud af. Hvis han går indad, så hedder det ikke bare hovsa, han går indad. Så hedder det nej, Max, jeg vil gerne have dig ud af. Det er jo en fair. Nu er han højrehåndet, så det er jo fair nok, at når du prøver at bøje ham, så går han indad. Så han lander på sit højre ben. Og det er der korrektionen. Så ud af. Ja. Ja, hun skal åbne døren. Ja, du skal åbne døren, men det er jo dit løft og din bøjning, der gør, at han vil komme af sin indvendige skulder. Okay? Prøv stop. Små ting. Det er jo små ting, du gør, men det bliver til store ting, fordi du er langt, ikke? Godt. Så du er inde nu her og ride din hest. Det er en dialog. Når du rider på en bold, så får du nogle informationer, og de informationer skal du bruge din teknik til at skabe en ny følelse. Så han siger, jeg bliver stiv. Okay? Nu? Ja. Jeg bliver stiv. Og føle stiv, men også ved at falde ind af. Så skal du bøje ham, fordi når vi bøjer ham, så får vi styr på skuldrene. Hvad laver mine ben? Mine ben laver ikke noget nu. Mine ben slapper. Mine ben laver ingenting nu, fordi det er alt for mange hjælper, ikke? Jeg kan styr på dem der, så skal jeg ikke prøve at det du kan gøre, hvis han bliver lidt meget ind, så kan du lægge en lille smule knæ. Lad os gøre det. Ja, så vi rider vores heste. Vi har en dialog med vores heste. Løft ham og arm ud. Impuls. Ja, impuls. Kom mærk, han hiver i dig, Karina. Ja. Bed ham om at slippe. Bed ham om at løfte sig. Bed ham om at flytte sig. Ja, impuls. Ja, prøv at finde den impuls, vi havde sammen. Ja, luk dine fingre om tøjlen. Yes, lige præcis. Og når han så er der, så lader du ham være. Når han ikke er der, så arbejder du. Ja, ikke hive i ham. Impuls. Woohoo! Ja, ikke alt det her rød med at hive i hver sin ende og sådan nogle ting. Ja, rid frem. Yes. Ja jo, og rid frem. Husk, når vi løfter, så rider vi frem. Brug din pil. Hvad? Hvad mener du med at ride frem? Rid hesten hurtigere frem. Ja, ikke med dit sæde. Du skal bruge din pis på hans skulder. Okay. Yes. Super. Ja, han er jo gået frem, ikke? Han er gået frem jo. Jamen, nu er han mere frem. Ja, så skal vi ikke blive ved med at trykke ham fremad. Så skal vi mærke, hvad han siger. Ja, ikke hold fast i ham. Gør ham let. Løft ham. Impuls. Impuls opad. Er den lang? Er den kort? Hvad er den tøjle der? Gør den noget godt, eller hvad? Hvordan var det var, hvis det var hovedet, der var nede? Så var det op. Ja, men med hvilke tøjler?
Ja, tak. Når du får ham op, så rider du fremad. Fordi der er mulighed, ikke? Ja, det er det, han skal lære jo. Ja, ikke holde ham deroppe. Han skal vælge at blive deroppe. Det er det, vi bruger vores impulser til. Fremragende, Karina. Vi kommer op i trav. Ikke tage dine hænder frem mod hans hoved. Sid nu som en rytter. Ja, så rider vi. Trav. Ikke ryge frem. Ja, klasse. Godt, så går du i gang. Du skal huske at kippe din stol, og du skal huske at gå ud af her, når du ryger indad. Ja. Impuls fra indvendig, som bøjer, kontrollerer hvirvelsøjle og bøjning. Det er flot, Karina. Rid frem. Ja, husk at løfte, når du rider frem, ikke? Ellers så ryger han bare ned i jorden. Okay. Ja, impuls. Ikke, ja, lige præcis. Ikke hive tilbage, vel, med fingrene. Ja, løft og rid frem. Løft begge tøjler. Ja, jo. Smukt. Ja, Karina. Ja, Karina. Ja, yes. Mærk ham. Lige tilbage. Lidt bøjning. Ikke bøjning. Ikke bare lade ham udfordre ham lidt. Ja, bøjning. Løfte. Løfte. Yes, og så bøj. Ja, og ned i skridt og fald ham om halsen. Flot reddet, Karina. Ja, det er helt vildt. Kan du følge mig? Så det er her, der begynder at kan se, hov, du mærker noget, du agerer, du reagerer ikke. Der er en tanke bag det, du prøver at fortælle ham, ikke? Vi skifter bolden. Ja, det var meget, meget flot vending her. Super. Nye skulder. Ny form. Godt. Op i trav. Flot reddet. Tilbage. Yes. Godt. Ja, nu skal du lytte. Lyt til ham, ikke? Godt. Impulser. Ja, læn dig ud af, Karina. Ja, men ja, så må jeg ændre min måde at sige det på dig. Du skal finde din midte. Løfte. Og rid frem. Løfte. Og rid frem. Løfte. Og rid frem. Begge hænder. Begge hænder. Ja, og rid frem. Gå tilbage. Yes. Og så bøjer du igen. Ja, ikke hold fast. Impuls. Ja, og rid frem. Ikke ryge frem på ham, så kan han ikke komme op. Ja, impuls. Ja, prøv at lytte til ham. Han siger, jeg har svært ved at gå frem. Jeg har svært ved at gå frem, siger han. Jeg blokerer mig selv. Bøj ham, Karina. Husk nu, hvorfor vi gør de ting, vi gør. Hvis du bøjer ham og ryger på hovedet selv, så kan han ikke ændre noget. Så når du bøjer, så du sikrer dig, at du ved, hvorfor du bøjer, så du kan huske, hvad du selv skal. Ja, bøj ham. Åbne dine indvendige skuldre og løfte. Yes. Og så skal du kun dreje der, hvis det er meningen, du vil dreje. Er det meningen, du vil dreje der? Bøjning skal ikke forårsage en volte. Ja, ikke hive hånden indad. Op med hånden. Hånden. Ned med udvendig. Op med indvendig. Og rid frem. Ja, og bøj ham. Bøj ham. Bøj ham. Ja, og så kan du ride frem. Ja. Bøj ham. Ja. Ja, du skal jo ride ham ud af, hvis han går indad. Der siger man for dalen sig selv. Hvis han går indad, du ikke vil indad. Ja.